Her der står jeg ved et rigtig velfungerende sandfang. Og et sandfang, det er simpelthen et sted, hvor man har gravet bækken bredere, og man har gravet den dybere. Og så vandet, det kommer ind derovre. Der kommer bækken ind i sandfanget. Så sænkes farten på vandet, og når du sænker farten på vandet, så falder partiklerne til bunds. Vandet det glider videre, og så går det ud herover. Så ligger partiklerne her. Og de her partikler, det er virkelig kæmpe forskel på, hvordan et vandløb det har det, når vi får partiklerne sidet fra, end når de bare kører igennem. Heroppe, der ligger det, vi har gravet ud på et år. Det starter faktisk derinde, men der har vi jo gravet sandfanget op. Det her, prøv lige at se, hvor næringsrigt det er. Der står jo nogle kæmpe høje brændenælder og tisler, men især brændenælderne, det vidner jo om det høje næringsindhold. Og det man graver ud, jamen det er jo sand. Nu kan jeg lige prøve at gå op på bunken, hvor det er lidt tørt måske. Det man graver ud, det er jo alt det, der kommer med vandet her. Det er jo sådan noget her, I kan se, det er sand. Og det her sand, det kommer fra drænene. DTU, de har lavet undersøgelser af sådan noget sand her. Og sådan nogle partikler, man hælder op af vandløbet. Og det viser sig, at vi har rigtig meget fosfor i det her. Og mange steder i vandmiljøet, der er fosfor et kæmpe problem. Og det betyder så, at vi kan fange noget af den fosfor, som ryger ud i havet ved at have et sandfang, som er et ganske simpelt hul i vandløbene. Altså det er jo den billigste måde overhovedet, vi kan reducere en udledning på. Følge DCE står landbruget for 70% af kvælstoffen og 30% af fosforen. Og fosforen har man målt på, og der hælder man en masse ud. Og jeg vil godt vædde med, I kan prøve at se sådan en chisel her, jeg vil godt vædde med, at der er mega meget næringsstof med i det her, vi graver op os. Men det her, vi kan se her, det har været gravet op for et år i det vandløb her. Og hvis vi går ned og kigger på strømmen, hvor den kommer ud, vandløbet, så kan vi se, at den er begyndt at overlejre nyt sand. Og masser af letpartikler, der ligger her. Og det er især de letpartikler, fosforen, den binder sig, men det bliver blandet sammen med sandet. Og så sker der nemlig det, at vi fanger det og får det op. Så vi hjælper både vandløbet med et sandfang, og vi får hjælp med også grave en masse fosfor op, som vi hjælper havet med. Så, og alt det her sand her, det kommer jo fra drænene især. Altså det her, det er et landbrugsvandløb, og det er hovedsageligt fra drænene, alt det sand her, det kommer. Og det duer bare ikke. Altså man må heller ikke lede sand ud, så det er en win-win. Så vi skal bare have sandfang. Ikke bare, vi skal have sandfang i vores kulturvandløb, hvor vi dræner ned til, for at vi kan stoppe sandtransporten, så vi får god økologisk tilstand i vandløbene. Og så kan vi samtidig forbedre vandmiljøet ude i havet ved at tilbageholde nogle af alle de her næringsstoffer og fosforpartikler, som der er i det. Det er så simpelt, og det er så billigt i forhold til alle mulige andre tiltag.